Hvad er det på 5-6% nu? 7. Taste test. Et til ni. 11 ud af 9. Okay, 10 ud af 9. Velkommen til videoen fra Sydfrankrig. Vi har siddet i 2,5 timer og uploadet Normandiet-videoen. Jeg håber fanden, I har været inde og se den. Lige nu står vi her på pladsen i byen, som hedder Avignon. Avignon. Og nå, Avignon. Jeg vi er bare hen til Pavens gamle hjem. Kasper har fundet frem. Ja. Klokken den er ved at være 4. Kasper, har du noget at sige, at der er status? Vi har lige været inde i de franske torvehaller. Le Halles. Vi har ikke lavet noget, fordi det tog 18 timer at upload. Kirkel så har far dagens råd, han gerne vil give. Ja. Husk altid at tage solcreme på, når solen skinner. Og en gummibåd er lavet af gummi. Prøver at kaste en grankogle op i vinden, så kan I se, hvor slemt det er. Nej! Så er vi kommet hjem fra byen, som I kan se, og det var en hyggelig tur. Meget hyggelig by. Vi fik set lidt af vejr. Det blæser stadigvæk helt vildt meget, som I måske ikke kan høre. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Så ikke så meget andet end bare hygge og slappe af i dag. Klokken er faktisk lidt over 9 allerede. Og aftens aktivitet, den står på Champions League og kirsebær. Det bliver ikke meget bedre. Jeg ved ikke, om der sker så meget mere, som sagt. Det har været aftenhygge i kamera ned. Det sker man også en gang imellem. Jeg har lidt afslapning, så vi opdaterer bare senere eller i morgen, men vi ses. En joke? Jeg kan ikke. Ikke noget, jeg skal. Jeg har ellers mange. Normalvis. Jeg øver mig til næste gang. Ses i morgen. Godmorgen fra hytten. Gordon Ramsay er i gang med den helt store æg. Det blæser stadig. Ikke lige så meget, men lad os se den her kreation, der blev skabt i går. Hjemmelavet tørresnor. Så vunder man sig bare op til rent tøj. Det bliver ikke meget bedre. Ikke lige få et hurtigt blik i vores miljø, vi bor her. Super lækkert. Så er der sgu en pool lige derovre. Det bliver ikke meget bedre. Så ved man, at man er i det sydfranske, hva'? Du har været i poolen for nylig. 1-10. Yes. Det blæste lidt den dag, men en 8'er. Ja. Ja. Okay, Kasper, fra 1-10, hvor godt sidder dit hår så lige nu? Jeg spiller Clash of Clans in my pants. What? Du har bukser på under dynen? Ja. Yeah. Er det Albert trækket? Nej, så har jeg haft lange underbukser på indenunder også. Savner du, Albert? Du har mig som morgenbord. Nej, du fik at vide, at en dag tilbage i live, ikke? Ja, den har jeg det hver morgen, når jeg vågner. Hvad laver du? Så vi skal få besøg i campen. Jeg ved ikke, hvor den kommer fra. Ej, der er mennesker lige omkring os. Den er meget sød. Skal vi kalde den for Konrad? Konrad? Lad os kalde den for det.
Har I lavet mad? Ja. Jeg skal nok hente jer. Jeg har stillet det ude i en vogn. Okay. Altså, Trentinas, Klart. Åh, oh, okay. Yes. Til siger pin. Åh, okay. Ja. 2 seconds. Okay. Far? Jimmy? Hvad er din pengekode? 1. Ej. En... Jeg siger, hvad er ude af dig. Det er i hvert fald lige... Thank you. Thank you. Så skal vi lave en hurtig mad der. Vi er nemt vildt. Hvor vil du sidde? Jeg er ligeglad. Du sidder tilbage, er du ikke? Vi lader fede indenfor. Nej. Status her til aften. Jeg har lavet mad endnu en gang. Jeg har været ude og finde de her pizzabakker på et madmarked. Og så fandt jeg nogle lækre råvarer, og så smaskede jeg det der sammen på det, der var til rådighed inde i mit mobilkøkken. Så senere skal vi også til Champions League. Og jeg håber, Haaland scorer 3 mål i dag. Klokken er 19:20. Vi skal over og se Haaland lave en hattrick. Er det ikke det? Finder det eller hvad er det? Predictions for kampen. Predictions for kampen. Benzema skadet. City vinder. De vinder i overtid. Okay, hvad er din prediction for? Hvis tiden er her, så vinder de herover. 3-1 til City. Det brøgne hattrick. Okay. Min prediction, det tror jeg simpelthen det er. Phil Foden kommer ind, bliver skiftet ind i 72 minutter og scorer et mål efterfulgt af, at de brøgne scorer på Fisbak. City vinder 3-1. Og min anden prediction, hvis det er, at kampen er helt anderledes. Det er jo mig, der klipper det. Anden prediction, det er, at Real Madrid, de simpelthen kommer bagud og vinder kampen. Det er i hvert fald det, jeg også på. Nu vil vi se. Fin joke. Hvordan får man en italiener til at holde kæft? Man putter håndjern på ham. Det er vildt grønt, at vi var. Ikke så godt. Dejlig syrlig. Pepsi. Pepsi. Edder med mig en spændende kamp, mand. Og jeg sagde 3-0, og det blev den næsten. 3-1 til City. Jeg er altid uheldig på odds. Jeg havde odds 8 kort og 17 hjørne. Hvad sker der nu? Rivadaggi! Så vi har lige været derinde i baren. Jeg kommer ind derhenne. Der har simpelthen været pizzavogn her til aften, som vi så. Super lækkert. Så holder vi lige her. Så har der biler og camping hele vejen ned af her. Og så er der selvfølgelig pool lige der. Nu går vi ind og hygger lidt. Dagens citat, kom nu vel. Dagens citat. Intet er umuligt for den, der bærer vinden i hjertet. Slå det. Blip, blop. Og gud, hvor går det godt. Kronen. Ny dag. Samme by. Oh, det hænger ikke sammen. Men vi er også på vej videre. Vi siger farvel herfra. Og tager mod. Hvilken by, Kasper? Kan. Kane. Kanes. Kanes. Vi takker af fra Avignon. C.C. Kings. Status her. Vi er lige kommet til Cannes. Og vi har fundet på en ny challenge på kanalen. Jimmy, forklare. Ja, men vi skal slå smut nu. Vi har 4 forsøg. Alle forsøg sammenlagt. Højeste vinder. Jeg tæller. Staben skal tømme toilettanken.
4 kast hver. Færrest taber. Kastet starter. Jeg ved ikke, om I kan se det så godt. 2 første kast. What a start. 4 i alt. 6. Det er noget, min strategi er ikke her. Sidste sten for Kalle. 8. Så er det mig. Det er det, man kalder stabilt dårligt. 2. Det var også en time, der er gennemsnit. 12. Let's go, baby. 12 til mig. 1. 2. 1. Hvor mange var der der? Så er det 5. 5. 7. Oh, det er 9, 10, 11. Det vil sige andenpladsen til Jimbo, taberpladsen til Kalle til det køl. Og vinderen! Selvfølgelig. I tvivler det aldrig derude. Hvis I tvivler derude, så gå ned og like. Og hvis I ikke gjorde, så smid lige et like også. Hvad er så kommentarer sådan efter konkurrencen? Jeg havde været svære spølger. Så vi skulle hjem igen. Det er mig, der står på maden i dag. Det er rester, aka stegt ris med en masse lækkerier. Klokken er 8. Vi skal se at spise. Jeg ankommer til vores nye plads her i Kan. Og så er det bare en nydemarm. Ses. God aften. Nu skal I høre. Vi er trætte. Vi har lige fået en chipper. Eller tre. Lad nu være, Kasper. Du ved, du dummer dig. Hvad mener du? Status er, at vi lige har jongleret lidt, og nu skal vi videre. Vi kører mod Italien. Pizzaens himmerige. Så i morgen, der rammer vi Gardasøen, a.k.a. Lago di Garda. Og vi skal smutte til morgen. Og så skal vi smutte til Verona også. Og have byens bedste pizza. Vi glæder os. Husk at se med. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Tryk på den der. Skriv noget sjovt. Og så måske lige skriv også noget andet sjovt. Og hvis det får os til at grine, så liker jeg kommentaren. Nu hvor vi er så aktive på vores videoer, så tænker vi, at nede i kommentaren, så skriver I altså jeres joke. Og så i næste video, næste vlog, så tager vi altså den sjoveste joke med. Så skriv jer ned i kommentaren. Ses i Gardasøen. Ses i Italien. Lago di Garda. Hej hej.